I Region Sjælland er der brug for dygtige faglærte, hvis den grønne omstilling skal lykkes. Men der er færre unge, og alt for få vælger en erhvervsuddannelse. Det prøver vi at ændre. Nordvestsjællands erhvervs- og gymnasieuddannelser, Zealand Business College og Center for Erhvervsrettede Uddannelser Lolland og Falster er gået sammen i projektet Fremtidens kloge hænder. Målet er enkelt. Flere unge ind og flere unge igennem. Baggrunden for projektet er jo blandt andet de fremskrivninger, der siger, at vi i 2030 kommer til at mangle 70.000 faglærte her i Danmark. Der er ikke ret mange, der kender erhvervsuddannelserne. De kender de gængse, på trods af, at der faktisk er over 100 erhvervsuddannelser. For at vi kunne lege videre med det her projekt, der har vi søgt EU Socialfonden Plus, og vi har søgt Region Sjælland om midler. Vi har fået 14,5 millioner fra EU, og vi har fået knap 3,8 fra Region Sjælland. Med støtten på plads kan vi sætte gang i arbejdet. Motivationen starter tidligt. Derfor arbejder projektet tæt sammen med grundskolerne for at give eleverne indblik i, hvad en erhvervsuddannelse egentlig er. Praksisnær undervisning og stærkere relationer mellem folkeskole og erhvervsskole gør en forskel. Det handler om at gøre mulighederne tydelige og at give eleverne lyst til at prøve kræfter med fagene. Mit navn er Rasmus Dunager, og jeg er glarmesterfaglærer her på Audebo. Den her gang har folkeskoleklassen været herude sammen med os her på Audebo, og vi har lavet spejle med sandslibning på. Det her projekt startede for 3 år siden, hvor vi fandt en model til, hvordan elever i folkeskolen kan lære at blive inspireret af faguddannelser. Og undervejs i forløbet har vi fundet frem til, at det er super godt for dem at komme ud bare at være i miljøet. Det er enormt inspirerende. De får noget erfaring. De får noget inspiration. Det er ikke bare ord. Når vi har eleverne herude, har jeg lagt rigtig meget mærke til, at de bliver utrolig fanget af det her. Det starter som regel med, at de er bange for at fejle. Man kan godt mærke, at de har det her tilhørsforhold til glas, at det er farligt, og det holder vi os fra. Men efterhånden, som vi ligesom bliver mere trygge ved tingene, så synes de, det er rigtig, rigtig sjovt. Og min udtalelse, jeg har fået fra deres lærer, er, at det er sjældent, han har set så mange af hans elever engageret på én gang. En af dem, der er allerhårdest ramt af det med ikke at kunne høre efter, står og siger, at det her det er det bedste projekt, vi har været til hele året. Og vi leverer jo næste år tagdækker også, så det er en kæmpe gevinst, men man får ikke gevinsten med det samme. Så det skal man lige være opmærksom på. Eleverne får mulighed for at være hands-on med fagene og ser, hvordan det, de laver, bliver til noget konkret. Et eksempel på det er indsatsen Fra lort til bord, hvor Kokke- og Landbrugsskolen har haft samarbejde med en række grundskoler. Mit navn er Jack. Jeg er leder på Kokke- og Tjenerskolen i Slagelse og Slagelse Landbrugsskole. Vores koncept Fra lort til bord, det handler for os om at komme ud til folkeskolerne og vise dem, hvordan deres fagmål de kan blive mere praksisnære. Og der har vi taget udgangspunkt i biologi, naturfag, og så kunne hjælpe mig, om vi ikke også, da vi er ude og præsentere det her forløb Fra lort til bord, bliver præsenteret af en hjemmekundskabslærer, der rækker hånden op i luften. Kan jeg ikke også bruge det i min undervisning? Og der bliver vi jo mega godt inspireret. Vi skal komme ud og vise dem, hvordan man kan få jord til at blive til noget, man kan spise. Og det er sådan helt lavpraktisk det. Så der kommer vi ud og vil gerne lave et væksthus sammen med eleverne. Fordi vi vil gerne have, at erhvervsskolerne ikke er så farlige, men at det er sjovt og det er spændende. Og hver gang man har noget, som i folkeskolen er kedeligt, som biologi kan være, når man sidder på, så vil vi gerne gøre det levende og praksisnært. Så vi laver et væksthus, og så på dag 2, når vi er derude, så får vi lov til at grille lidt af de ting, vi har med for vores eget væksthus. Fordi tingene kan jo ikke nå at gro på en dag, men så har de mulighed for at se, hvad der sker hen over et år i klassen, hvor de dyrker det her sammen og får nogle redskaber for os til at gøre det. Vi vil gerne undersøge muligheden for, hvordan landbruget kan blive interessant for de unge mennesker. Fordi der er jo altid en lille gruppe, som synes, det er mega fedt, men vi skal have flere mennesker til at synes, det er fedt, fordi det er dem, vi lever af. I endnu et initiativ for at gøre erhvervsuddannelserne konkrete og spændende for eleverne, har Self udviklet læringstrailere. Her kan eleverne prøve kræfter med murer, tømrer, elektrikerarbejde og endda fødevarer, så de får en hands-on oplevelse af uddannelserne, før de overhovedet træder ind på skolen. Og det, som man så har gjort, det er, at man så som folkeskole har kunne booke sådan en læringstrailer, som så er kommet ud på skolen med en erhvervsskolelærer eller 2 erhvervsskolelærer, og så er der blevet lavet noget undervisningsforløb. Først vækker vi interessen i grundskolen, og på erhvervsskolen sikrer vi, at alle elever kan lære og udvikle sig, blandt andet gennem inkluderende pædagogik. Jamen, jeg hedder Mia Just Strukman Bertelsen, og jeg er underviser i nogle af grundfagene, matematik og samfundsfag, her på NEG i Audebo. Et af de tiltag, vi har gjort, det har været det her inkluderende pædagogik.
eleverne er blevet meget mere motiveret i forhold til at deltage. Jeg har lagt mærke til, at de har gode venskaber, kender hinanden, og de egentlig bare fagligt er kommet meget bedre med. Hun er meget mere indover, end at bare stå ved en tavle og vise. Hun kommer også ned til os, og hun evaluerer med os på en god måde, og jeg synes, det er godt, at man lærer hende at kende på den måde, så man kan få lidt bedre kommunikation på en eller anden måde med læreren. Man bliver lyttet meget til. Du kan komme med godt feedback, og det bliver taget til eftertragtning, og så kan du komme dagen efter og mærke, at der er en forskel allerede. Man er jo vant til som håndværker at være ude og bruge kroppen hele tiden. Og når jeg så kommer på skole igen og føler, at jeg måske har lidt krudt i røven, så er det en god måde, at man kan komme op og rejse sig på og gå lidt rundt og snakke med hinanden og bruge sin krop, i stedet for at man kun sidder 3 timer på en stol. Så sørger vi også for, at der er mindre, man skal læse, og det har selvfølgelig både noget at gøre med, at vi har nogen, der er ordblinde, hvor det sætter en hindring i forhold til læring, men egentlig også bare det her med, at når vi begynder at lave noget andet end at blot at sidde og læse eller blot at sidde og skrive, jamen så får eleverne læringen ind på mange flere forskellige måder, og så er der også en meget større sandsynlighed for, at det egentlig hænger fast, når de skal ud og lave det. Altså det der med at skrive sedler på væggen der, det synes jeg, det er en god måde, at Mia kan tage til sig, hvad vi synes, der er godt og hvad der er dårligt. Og hun så også kom dagen efter og så sagde, det her, det skrev I, så det synes jeg, det skal vi lave om, eller whatever, ikke? En del af inkluderende pædagogik er cooperative learning, hvor samarbejde og aktivitet omsættes til motivation og bedre læring. I lang tid har man, efter min formaning, måske ikke kigget på, hvordan at skoleelever rent faktisk trives bedst. Og uanset om vi er på en EUD eller en folkeskole, eller hvor man er henne, så viser al empiri jo, at bevægelse i undervisningen, autonomi og de her ting, det gør bare, at vi får et klasserum, hvor at eleverne har en anden intensitet og faktisk har lysten og viljen til at lære. Så man kan sige, at vi skubber folk, der er kloge, endnu længere, men ved den her form for inkluderende pædagogik, så hiver vi altså også folk op, som troede, de ikke havde ressourcerne. Så det er over hele linjen, vi ser nogle resultater, som jeg måske ikke havde regnet med. Jeg hedder Signe Nave Nielsen, og jeg er uddannelsesleder her på ZBC for byggeriets uddannelser. Vi har implementeret cooperative learning igennem forskellige kurser. Vi var så heldige, at Jette Stenlev, som er hende, der er tovholderen eller primus motoren for cooperative learning i Danmark, at hun havde tid og lyst til at afholde en kursusrække med mine undervisere. Og det har jo så givet dem en masse viden om de forskellige strukturer, som der er i cooperative learning, og så har det jo også givet dem nogle konkrete værktøjer, som de har taget med ud og brugt i undervisningen. Strukturen, den er med til at fremme relationerne de unge mennesker imellem. Den er med til at fremme trygheden i læringsrummet. Og det også kan, det er nemlig at skabe sammenhold, fordi for sammenhold, det er så svært at skabe, når man kun har 10 uger sammen, det her med et nyt menneske. Men her der er man faktisk tvunget til at arbejde sammen, og der er, i cooperative learning har jeg fået øje på, at der er ikke nogen, der kan få lov til at sidde ikke at deltage. Hvis man ikke deltager sammen i cooperative learning, så falder hele sammenholdet fra hinanden. Og det synes jeg bare har været mega spændende, fordi så har vi haft det virkelig sjovt, og jeg synes, det var fedt. Så der er mange beter der for mig, der også kommer over, for jeg selv sidder i et læringsscenarie, hvor jeg skulle lave det og tænke, nej, men det er bare mega positivt for vores elever. Når vi bruger cooperative learning, så kan jeg se, at de rent faktisk får mere selvtillid, og de vokser med opgaven. Jeg har faktisk ikke mødt nogen, der ikke synes, det er en god idé. Udover samarbejde og aktivitet handler det også om klare mål og synlige strukturer, så eleverne altid ved, hvad de skal og hvordan de kommer videre. Synlig struktureret læring. Synlig struktureret læring går ud på at prøve at facilitere sin undervisning på en anderledes måde, så vores elever får større udbytte af undervisningen og har en mere tydelig plan for, hvad der egentlig skal ske i løbet af dagen, og hvad de kan bruge de opgaver til, vi faktisk laver. For mig som underviser, så har det været utrolig spændende at prøve at implementere synlig og struktureret læring i undervisningen. Det har dels sat nogle tanker i gang, hvorfor er det egentlig, vi laver de opgaver, vi gør? Hvordan kan vi hjælpe vores elever, både når vi starter en opgave op, men også undervejs i løbet af dagen, når vi arbejder med den? Kan vi lave nogle små tiltag, der gør, at det for dem bliver nemmere, bliver mere overkommeligt og giver større mening for dem at lave de opgaver, vi gør? Som underviser skal man være særlig opmærksom på, når man arbejder med synlig og struktureret læring sammen med sine elever, at når man har lavet en plan for dem, at man så vidt muligt overholder den, at de mål, man har sat for dagen, også er dem, man bliver ved med at holde fast i, eller i hvert fald, at man er tydelig omkring, når der sker ændringer i forhold til det, der er planlagt og er præsenteret for dem. Inden vi implementerede det her synlige og strukturerede læring, jamen der var det ret tydeligt, at vores elever dels havde svært ved at se, hvorfor vi lavede opgaverne, se meningen med den og blive fastholdt, altså motiveret i opgaven.
Jeg synes, efter vi er skiftet og prøver at implementere synlig struktureret læring, at jeg mere og mere ser vores elever byde ind og selv tage engagement i det og holde fokus på de mål, som ligesom er for opgaven. Vi har snakket om at appellere til eleverne i grundskolen direkte. Men det er også vigtigt at øge kendskabet til erhvervsuddannelserne hos dem, der vejleder fremtidens mulige fagfolk. Med initiativer som Skillstafetten får UU-vejledere og medarbejdere på jobcentre mulighed for selv at prøve fagene og opleve, hvad der sker på erhvervsuddannelserne, så de kan vejlede både unge og voksne bedre. Vi har også lavet det, der hedder en skillstafet for både UU-vejledere og jobcentre. De har været ude herude på erhvervsskolerne og faktisk prøve fagene, simpelthen prøve erhvervet og se, hvordan er det, man gør i de her fag. De fagprofessionelle, altså undervisere og vejledere, der er omkring de unge, de skal jo vide noget om uddannelserne, som er på en erhvervsuddannelse. De kender de gængse, men de skal også vide, at der findes noget, der hedder struktør, smed, lærermester. Det tænker de ikke over, men de er i den grad i høj kurs ude i erhvervslivet. Og noget af det, vi har oplevet ved, at de faktisk har været ude og prøve fagene, og samtidig fået en rundvisning her på skolen, hvor vi har fået tilbage, jamen nu er jeg egentlig meget bedre i stand til at vejlede de unge, eller dem, der skal i job, til at sige, at det her det kunne være en god idé for dig. Midt i alle de her indsatser er der også en ny uddannelse på vej. EPX. En ungdomsuddannelse, der starter i 2030 og kombinerer teori og praksis, så eleverne både får boglige fag og hands-on erfaring og kan gå videre mod både erhvervsuddannelser og videregående uddannelser. Igennem projektet har vi jo opdaget nogle ting, som vi ikke forventede, da vi skrev ansøgningen. Vi vidste for eksempel ikke, hvor svært det var at arbejde med folkeskoler kontra erhvervsuddannelserne og erhvervsuddannelsen kontra gymnasieuddannelserne. De uddannelsesformer er meget forskelligt bygget op. Folkeskolen og gymnasiet er boglig. Erhvervsuddannelserne er praktisk, og få de uddannelser til at snakke sammen, det har været virkelig svært. Og det har vi jo så erfaring med nu, og som kan arbejdes ind i den nye EPX, der kommer her i 2030. Og for at man ligesom skal kunne få det her til at spille i den nye EPX, så er ledelserne på de forskellige skoler nødt til at udstikke nogle rammer, hvor indenfor lærerne og underviserne skal udvikle deres undervisningsforløb. Ellers så kommer det her ikke til at spille, hvis ikke der er nogen, der ligesom tager teten på det. De erfaringer, som vi har arbejdet med her i projektet, dem glæder vi os virkelig meget til at dele med andre skoler, som er i samme situation som os. Fordi vi har fundet ud af, at det, vi har arbejdet med i projektet, det virker både for undervisere, men i særdeleshed for vores elever. Så det skal bare ud og rulle.